nézzük. Takács Zoltán és Sebők Zsolt egymással szemben. Sebőknek voltak már óriási gratuljára, és van még egy! Aztán itt is van! Hát ez hihetetlen! Ez hihetetlen! Gyurica! Ez nem igaz! For anden gang scorede jo til 1-0. Og se om Hoffmann hugger den nu. Han er gået til den rigtige side begge gange indtil nu. De spiller den kort til. Nej. De har stort overskud her i aften. Brøndby, det er smart lavet det der, så altså Morten Duncan, der får lov til at indøve finte. Han Hoffmann har selvfølgelig... Han gik så til den rigtige side. Ja. Hoffmann, manden. Han er nærmest... En ydmygelse af Vejle-spiller, det her. Nej, det må man sige. Det er så på negativt til, men jeg synes, det er fin underholdning. Det er selvfølgelig, fordi de har det også.